Sten, vi står her i Novi-bygningen på Aalborg Universitet, hvor vi har skudt et partnerskab i gang, der hedder Innovation X, til understøttelse af erhvervslivet og iværksætteri her i regionen. Du er her i skikkelse af innovationsordfører for SF. Mm-hmm. Kan du sige noget om, hvad der har bragt dig hertil? Ja, det ene er jo, at jeg er blevet inviteret, så det er jo det, der har bragt mig hertil rent fysisk, men så er jeg jo ganske optaget af at få mere innovation i det danske samfund. Vi sakker bagud på netop innovation. Det ligger der internationale undersøgelser på, og det har vi gjort i nogle år. Vores produktivitet, altså det man får ud af hver time, man går på arbejde, det stiger heller ikke så meget som vores konkurrenter, så der er altså hårdt brug for at få lavet nogle nye produkter og få noget synergi mellem forskellige typer mennesker for at skabe nogle nye produkter, som gør, at vi kan blive ved med at være en nation, der faktisk kan tjene penge for alvor. Og så altså også dermed finde ud af, hvad det egentlig er, vi skal leve af i fremtiden. For en ting er sikkert, noget af det, vi lever af i dag, det kommer vi ikke til at leve af om 20-30 år. Og synergien er jo netop koder for det, der foregår her i dag, hvor universitetet, offentlige aktører, non-profit aktører og også private aktører er gået sammen i et partnerskab for at styrke en særlig erhvervsfremmeindsats. Tror du, det kunne være vejen frem for Danmark? Jamen, jeg er ikke i tvivl om det. Det er vejen frem. Nu skal jeg ikke være for politisk her, men i den aftale, som SF har med Socialdemokratiet, der lægges meget vægt på innovation og lægges meget vægt på at lave partnerskaber. Og der kan man jo sige, at det, som I starter her, det er jo så noget partnerskab på regional plan og knyttet direkte til undervisningssektoren. På landsplan skal vi jo i virkeligheden gøre det her mange steder, og det gøres også en del steder, men så skal vi også op på det store plan for hele landet tænke partnerskaber igennem. Et af de steder, som jeg kunne bruge som eksempel på, at vi mangler det er selv på vindområdet, hvor vi jo stadig er mere eller mindre verdensførende, men vi er jo hårdt truet. Her mangler vi jo at lave et ordentligt partnerskab mellem det offentlige og mellem de private, sådan at vi laver en strategi for, hvad vi vil på det her område. Vi er kommet langt uden en strategi, men egentlig er det jo enormt svaghedstegn, at vi ikke har en erhvervsstrategi om, hvor vi vil være hen om 10 år, om 15 år. Og det kunne partnerskaber jo være med til at udvikle. Ja, så hvem kunne man forestille sig skulle formulere sådan en strategi på sigt? Det skal dem, der er i partnerskabet. Fordi det er der, du vil have forskere, der kan sige, jamen hvad tror vi, der bliver det vigtigste? Hvor kan vi se, det går hen? Og det skal være der, hvor industrien kan se, hvad arbejder de med, og hvor tror de kommercielle muligheder er. Og der skal ligge myndigheder ind, som siger, jamen vi skal gerne nå så meget vindudbygning i Danmark og i Europa og i verden, for at det kan passe med nogle klimamålsætninger. Så det er sådan den der trekant, du har politik, og så har du business, og så har du forskning og udvikling. Og det er den, vi skal få til. Ikke bare være en trekant, men sådan nærmest være en rundbordssamtale. Perfekt. Tak. Godt.